Det er jo et hårdt døgn, Peter. Ja, der sker noget. Det er farvandet helt familien her også. Kæmpe tak. Jeg har ikke lige prøvet at stå foran så mange mennesker før, så jeg tager lige lidt stille og roligt. Og hvis det går galt, så må jeg bare lave en Morten igen.